Oh, fuck, man. Oh. Fuck, det er sindssygt, det der. Det er fandme rigtig tovtræk i det her. Vi er inden for sinktippen nu. Yes, man. Fuck, det er godt det her. Kæft, det er fedt. Damn! Det er godt det der. For satan, mand. Ej. Hold. Ej, for helvede. Jeg prøver lige at skifte side med dig. Ja. Det er så vildt det der. Du skal mærke shot. Ej, for helvede. Ej, der ligger flere steder nu. Du må mærke dys. Ja, jeg peger den bare lidt nedad nu. Det er fandme kingfish, det her. Fuck, de flyver ned nu. Det er også for hårdt nu. Så. Men det kan jeg ikke give. Du holder bare lige på. Ja. Og så, kom så. Og så. Fyr. Fuck, man. Det er sindssygt, jeg har prøvet det der. Det er sindssygt. Men fuck, man, det knækker bare helt hernede. Fuck, jeg håber lige den. Jeg tror, jeg får ny streng i dag. For helvede. Det var en lille fisk, der er seriøst, men skal fandme have en ordentlig gear til det. Flueningen. For helvede det også, mand. Kæft, mand. Hele lortet væk. Den er kæft, det her ved øjet også. That's kingfishing. That's kingfishing, man.